Så er der pranks med knaldperler hos Sepper. Ej, hvis de kommer ud nu, så dør jeg ærligt. Så. Det skal være umuligt, fordi at du skal tænke på, de træder nok lige i midten. Ja, præcis. De træder nok ikke herover, i hvert fald. Det var ikke så godt. Jeg hader dem, jeg gør. Ja, det var det. Ja. Og det med Jessica, der satte et eller andet kamera til. Ja, de har. Ej, hvor irriterende. Ej, det var godt, det var aldrig gik fast. Hvordan tænder man den her? Jeg kan ikke finde. Hvordan tænder man den? Det ved jeg ikke. Jo, der. Ej, det er pinligt, det der. Jamen altså, der skal du altså virkelig være opmærksom. Fordi jeg tænker på sådan noget. Du skal heller ikke gå så hurtigt. Hvad skal du da stille op? Hvordan tænder? Hvorfor gider den ikke at tænde? Ej, hvor er det pinligt, at de så... gider ikke at tænde. Og det er irriterende, for jeg kan se, den er tændt. Det er en kage.